Frederik. Hvad så? Hyggelig. Skal vi optage? Ja, kan vi godt. Okay, hvad skal vi optage? Vi skal optage noget fodbold. Okay. Det kommer til at blive fedt. Yes. Nå, vi starter den lige på den her ned. Så må vi bare håbe og bede, at de kan se. Ja, vi håber. Go, go, go. Go, go, vi kommer go. Nogle gange tilbage. Det her er min første blokses. Og så håber det dur. Dårligt skud af mig, det er mig, der lukker skydiver. Jeg håber virkelig meget, at I kan se, ellers så bliver det her en rigtig dårlig video. Jeg er ikke så god til at simulere. Thank you.
Nej, du skyder bare ind i målet. Okay, prøv nu hurtigt. Og som før, tror man faktisk skal skyde sådan her. Man skal faktisk skyde sådan, Ronaldo skyder skyde. Nu det her, det bliver vi klipper lidt i din skud, så du behøver ikke at sige noget. Vi klipper i din skud, indtil du scorer. Ja. Okay.